Hej allesammen og hjertelig velkommen til den her video, og hjertelig velkommen tilbage til min kanal. Mit navn er Ana, og hvis ikke du allerede følger mig, så synes jeg, at jeg er helt glad, at du skal til. det. Like den video, og så klokken til, så du får en motion, hver gang jeg lægger en ny video op. Og i dag, der er vi simpelthen tilbage inde på Star Stables hjemmeside, fordi i dag, der skal vi tjekke en spilopdatering ud i onsdags, og det er jo ved at være et par dage siden. der, der kom den her spilopdatering ud, og jeg har simpelthen ikke haft tid til at kigge på det, men i dag, der skal vi kigge på Disco og regnbuerassel. Ja tak. Det ser mega, mega fedt ud, og der er vildt mange, der har snakket om det, så vi er nødt til at tage os sammen og se det. Så lad os læse, hvad der nu sker og spændende sager. Hej Starfamilie. Den livlige regnbuefestival vender tilbage med en elektrificerende fornyelse af diskoteket. Gør dig klar til at danse natten lang. Dan natten væk. Vi er glade for at kunne meddele, efter at Fort Pinta Diskotet officielt er genåbnet i Jorvik. Gør dig klar til at bevæge dig og til rytmen, fordi DJ Kai er tilbage i action. Diskoteket er ikke det eneste, der har fået en opfriskning. Vi har moderniseret og tilføjet nogle episke dansetrin til jeres figurer. Men vent, der er mere. I vores spillere havde en stor rolle i at få denne musikalske magi til at ske. Vi modtog så mange gode numre, der skulle fremhæves på diskoteket sammen med de Kai's beats. Med de udvalgte sange har vi en særlig for et playliste på vores Spotify. Så denne musik kan høres øh, vidt og bredt og sprede diskutere til alle højder af vores fællesskab. Og gengang, for at holde festen frisk, skifter vi numre ud hver uge, så besøgende på diskoteket forbliver nye og spændende. Kom til Fort pinter Disco og få gang i dansegulvet sammen med os. Jamen øh, fedt! Det er jeg glæder mig til at se, hvordan det her nye diskotek ser ud. Regnbuen genopstandelse. Mira og Stoneground er tilbage igen, men denne gang uden sin varmluftballon. Hun var så fascineret af den opdaterede Fort Pinter-diskotek, at hun ville blive på Jorvik Fort Pinterstranden, for at være helt præcis. Med dette sceneskift er Mika lidt desorienteret og har mistet nogle af sine egen dele. Hjælp med at finde dem og få en introduktion til nye livlige regnbuefestivalsområder. Øh, se et tæt pakket program for regnbuefestivalen. Gør dig klar til bedårende blanding af gamle yndlingsdyr og helt nye kæledyr. De ironiske øh, fra tidligere år gør et comeback. Slør løs i minispillet. De skulle danse og en uh, det skal vi prøve. Deltag i de sjove øh, med en øh Pride-parade hver time, der starter ved morgenen og slutter ved stranden. Når du rammer stranden, må du ikke gå glip af dansen, gå direkte ud på dansegulvet. Pist øh, for pindediskutikker og for nye åbningstider under Regnbuefestivalen. Få gang i dansegulvet mellem kl. 18 og 01 hver dag. Og ha' hey, gode nyheder. Hemmerige butikken lander på jorden denne omgang. Find nogle nye og gamle sæt til at danse i. Slutter løft. Vi har piftet din figurs emotes op. Med disse opgraderinger kan din figur udtrykke sig bedre end nogensinde før. Uanset om du er til fods eller på hesteryg. Gør dig klar til emote som professionel. Fedt! Jeg glæder mig til at se, hvad det er for noget. Det, det er jeg mega spændt på mere i morgen. Vi er på en mission for at forfine de tidligere spilleroplevelser og højne vores historiefortælling. Så vi vil fortsætte med vores mindre opdatering af morgen. Denne gang har vi tilføjet mere grundlæggende tøj og udstyr i morgenlandstanden. Find det med Bobcats shopbutik eller i hovedbutikken med tøj- og udstyrsbutikken. Tilpasset udstyr og Jørvigs vi vil nu kunne bære flere genstande i spillet, da vi har eftermonteret udstyr til at være kompatible med denne rase. Vi kan ikke vente med at se alle jeres billeder og redigering i spillet med flere outfits. Og kommer en Uh, Jovis Legender fortæller om to heste der styrer vejret. God fornøjelse. Jamen fedt, lad os uh, komme ind på Star og tjekke det her nye disco-halløjse ud. Okay, så vi er inde. Lad os se her. Vi uh, skal til Fort Pinta selvfølgelig. Så uh, jeg ringer mig lige hjem, og så skal vi uh, tage en trailer hen mod Fort Pinta. Og jeg er mega spændt på at se, hvordan det her disco ser ud. Og øh, jeg skal selvfølgelig helt klart også se den i action. Så øh, til sidst så laver vi lige sådan en hopper, og så øh, vender vi tilbage i aften, øh, så vi kan se det i action. Og så må jeg jo lige skrive i kommentaren, hvad I synes om, øh, om det her nye opdateret for pinterest diskutere, Jeg er mega spændt på det. Og lidt sjovt sådan, at det her øh, regnbuefestival er på jorden, jo, og ikke er i den her øh, himmelrige. Men øh, funny, funny. Det er nice med nogle nye ting nogle gange. Nå, lad os se her. Jeg er så spændt. Okay, lad os se her. Øh, dit klønt er Cody... Hvad? Cody orange. Okay. Lad os se her. Wow. Okay. Nice. Elsker lukket her udenfor. Åh, oh, det er blevet større. Og der er blevet plads til lidt mere herude. Elsker det sådan blå look og sådan noget. Sådan, det ser mega cool ud. Det ser helt klart federe ud, når der så er sådan en fed dans i gang. om. at der står en DJ ham og noget musik og sådan. Det bliver, det bliver fedt. Øhm, jeg elsker det her logo der, er, så kan man, man kan lige gå hen og tage nogle billeder, hvor man har vinger på, prøv wow, wow, jeg ser sej ud, hvad? jeg har vinger, hvad siger I så, nå, ej, jeg er ikke sjov, okay, vent, inden jeg glemmer det, der er jo kommet nye ansigtsudtryk, lad os se her, hvis nu vi vil være vred, øh, øh, grin, ha, ej, ja, nej, hvor fedt, elsker sådan, hun åbner og, munden og sådan noget, det har jeg altid været ked af, at de ikke har åbnet munden, og hun er glad af, det er lidt creepy smile, det, det må jeg sige, øh, vred, åh, oh. Ja tak, endelig er der et surt ansigt, det har været så irriterende, der aldrig har været sure ansigter Mega fedt, lad os se, øh, græd Åh oh, ja, hun er virkelig, virkelig ked af det, ja Åh, oh, det er okay musen, det er okay Lad os se, når hun mig. ej, ej fedt Nej, jeg synes det er fedt, at der er kommet animationer til det Wow, det er cool Okay, lad os se, hun keder sig Uuuuh, den er nice, Okay elsker det. Det er 10 ud af 10, det her. Ej, ja, og så kigger hun lige på ud. Er vi snart færdige, eller hvad? Hold af. Åh, oh, du får lige en, en tommel op. Lad os se, grin har vi set et smil. Uh, ja, hun ser lidt creepy ud, men det er da meget cute. Lad os se, bange. Uh, oh uh, uh. Fedt, at hun også laver et bange ansigt. Det har man lidt manglet. Lad os se, vink. Uh, der smiler hun imens. Lad os se, pege. Hov, oh, må vi lige se en pege? Hey, der er et eller andet der, også, Følg øh, Kom, kom, kom Ej, fedt Jeg synes, det er mega fedt Appellere Hov, må vi se Appellere Ja, åh oh, Åh, oh, det er fedt Nu lukker Åh, oh, den er nice Er hun sådan bæret til et eller andet? Det ser vildt cool ud Før, der tog hun jo bare hænderne sådan. Nej, det gjorde hun ikke Før, der øh, Der måtte man, man, man jo få dem til at klappe Hvis man vil have et billede Hvor de har lukket hænderne Mega fedt Ej, det er virkelig nice Så har vi blink Ah, ej Den er nice Det, det er en vibe, der vinder vi Prøv lige at se <laughs> Hej med dig, ja tak Okay, lad os se, buk Og oh, okay, den lignen, det er meget den samme Lad os se, klappe, ja det er jo også den samme Nu lukker hun hænder lidt mere rundt om Nice, nice, nice Kram, åh, oh. åh oh, Det er sødt Ej, oh, jeg elsker de her nye animationer Nick. Ja, det, den er fin Lad os se, lytter ikke, åh, oh. åh, oh, ja det er stadig lidt det samme Men ej, hvor er det fedt Lad os se, uh, forstår ikke Okay, der er kommet vildt mange nye ting. Øh, hvad kunne der ellers være? Bravo. Okay, det er bare klap. Øh, hjælp. u, uh, hvad er hjælp der for en? Åh, ah, wow. Wow, okay. Okay, rolig. Øh, og byde velkommen. Hvad kunne det være? Øh, hej. Okay, det var jo nice. Øh, spørg. Jeg, jeg forstår ingenting. Okay. Nice, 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 nice. Øhm, Ja, jeg synes, det er mega fedt, at der kommer alle de her nye animationer. Det er spillet helt klart meget fedt så det er virkelig nice. Nå, lad os se her. Kruvi fremmed. Hej. Der er en venskabelig konkurrence i gang her. Alle beviser, at deres dansetrin er de bedste. Øh, mine er de bedste. Så er du klar til at tage udfordringen op? Hvad skal jeg sige? Øh, ja. Okay, vi skal starte her. Åh, oh, okay. Øh, skal jeg trykke på den her mellemrum? Eller, uh, okay. Ja tak, vi, øh, vi er godt i gang her med danse, så kan vi også lige kigge på den nye dansetrin, hun ser nice ud, nice, jeg ser mega nice ud, det vil jeg gerne lige fald sige, sådan der, eller hvad, nej jeg er ikke færdig, jeg kan fortsætte, jeg kan blive ved hele natten, øh, du har gennemført udfordring, du kan vælge at stoppe eller fortsætte, øh, jeg fortsætter, var det ikke meningen jeg skulle vinde, Og åh, oh. hvad var jeg, nej, missede jeg, øh, god dansetrin 13, skriv noget i kommentaren hvad jeres rekord er, jeg er ret god føler jeg, det var fedt. Jeg vidste, at jeg kunne se dansk diskussion i dine øjne. Var det, var det bare det? Hvad kan jeg så få? Jeg kan bare få penge. Okay, nice. Okay, men jeg glæder mig til at se diskus når der sådan er lidt mere gang i den og lidt liv i den. Nå, til regnbuefestivalen. Her står hesten, man kan købe fra sidste år. Jeg ejer jo den her som den eneste, så du kan være, at jeg købe den anden i år. Who knows? Nå. Lad os komme ned til Miko engang. Der er der en varmluftballon lige der. Wow, og der er ballonger over alt, og det er da bare nice. Der er luftballonger over alt, men Mika har ikke lige taget den med der først til himmelrid. Det er også bare helt okay. Hej Mika! Har du været med på raven? Det er så fagligt, Ja, okay. Nå. Hej, Ana. Er du overrasket over at se mig her? Jeg vil på ingen måde gå glip af åbningen af det renoverede diskotek. Jeg har selvfølgelig for set se DJ Kai. Jeg har lige taget en lille runde, rundtur i festværdsområdet. Vidste du, at der er ting at lave på stranden og oppe ved diskoteket? Ja, det er helt vildt. Desværre tabte jeg noget af mit udstyr, mens jeg gik rundt. Vil du rydde rundt i området og lede efter min genstand? Jeg mangler fem genstande. Åh, oh, ja. Jamen, så lad gå. Så kan vi lige se området i mænds hov. Se der, det er Mikas kompas. Det peger på en dansende krabbe. Kan vide, om den prøver at komme ud på dansegulvet. Wow! Okay, lad os se, hvad der er herovre. Uh, ej, så jeg kan købe en krabbe her. Ej, den er cute. Ej, det kunne jeg godt overveje. Jeg ved godt, det er mange stærkere, øh, men den er vildt cute. Nice. Får man sådan en lille rundtur imens. Ja, aha. Det er Mikas kikkert. Gør videre, om hun brugte den til at se nærmere på de nye øreringe i butikken. Strålende regnbuer. Fedt, at man lige får sådan en rundvisning imens. Det kan jeg vildt godt lide. Lad os se her. Himmelrig butikken. Her er det bare simpelthen alt det tøj, man kan købe. Nice. Og her... Det er nye ting. oh, man kan købe vildt mange sjove øreringe til én jovik -shilling. Wow, jeg er jo nødt til at eje de her ting her på et tidspunkt. De koster én, én jovik så Det skal jeg have gjort på et tidspunkt. Nå, lad os se. Så er der også et dansegulv her, ved jeg. Hvor har Mika ellers været henne og kigge? Det er mega fedt, at man ligesom får en rundvisning. Og så samtidig sådan, jeg kan se, hvad man... Ja, får en rundvisning, mens man finder hendes genstand. Ja, jeg, jeg håber, det giver mening. Men jeg synes i hvert fald, det er mega nice. Nå, lad os se, hvad hun har tabt herover og hvad hun har kigget på. E på bøger. Mikas bøger. Måske læste hun en, mens hun sad og fik nyt hår. Øhm, nyt hår og make i salonen. Det ser ud til, at de har fået nye stile. Uh, det skal vi ind og kigge. Jeg elsker, når der kommer nyt hår. Det er bare sådan, uh, nice, nice, nice. Så lad os lige prøve at have ind og kigge en gang her. Uh, Makeup. Lad os se. Her er der noget nyt. Uh, nice. Det ser sådan crazy ud. Lad os se frisyrer. Uh, ej, hvordan ser det lige ud bagfra? Det er sådan noget kort hår. Ej, det, altså, jeg vil ikke købe dem, øh, men det ser vildt cute ud. Ej, jeg kunne faktisk godt... Nej, jeg tror bare ikke, jeg vil bruge det, men det ser vildt nice ud. Det gør det, altså. Jeg kan godt lide det. Det kan jeg. Ikke noget hår, jeg vil bruge, men det ser vildt nice ud. Så, øh, Fedt. Nice, der er Jeg har lavet noget pænt hår, det kan jeg godt lide. Okay, så har vi vist til syden af 20 startet, fordi nu har vi næste herovre, hvor vi skal finde en genstand her ved Magisk Heste. Dem har vi kigget på. Øh, et teleskop. Jeg tror ikke, hun missede det. Jeg tror, hun glemte det. Jeg vil være med, at hun holdt øje med de nye heste, der kom. Se lige de her skønheder. Ja, det må man sige. Nå, hvad vil I mere her? jeg skal se? Jeg skal ind på diskoteket, eller hvad? Min hest må ikke komme med. Hey! Kom on, dude. Hvorfor må den ikke komme med? Det er lidt rude, synes jeg. Nå, okay. Så lad os gå ind og hente den her øh, lygte her. Mikas lanterne. Det er den sidste genstand. Wow, se lidt diskotekets nye look. Det ser mega nice ud. Det er jeg bare noget at sige. Det ser vildt cool ud. Jeg glæder mig vildt meget til at se det i action, når klokken den er mellem 18 og 1. Det er mega nice. Jeg glæder mig. Sådan der, vi er tilbage. Tak, Ana. Jeg burde virkelig skaffe mig en bedre taske. Nå, men du fik i det mindste en rundvisning i fest Festivalsområdet. Måske ses vi senere til paraden. Ja, what? Var det bare det, der var i år, eller hvad? Der var en eller anden minigame-line. Hvor finder jeg minigame-line? Det er ikke her, men her er der noget nyt udstyr. Uh, den her kan jeg vildt godt lide, og de her shorts. Ej, en fransk hat. Ej, den er nødt til at købe. Den ser vildt banger ud. Fedt. Der bruger jeg lige mega mange stjåviks for på det. Og et par sko. Ej, dem kan jeg også vildt godt lide. Dem køber vi også lige. Ej, nice. De ser vildt nice ud, de her sko og den her øh, hat. Cool, det kommer jeg 100% til at bruge. Nå, de sagde et med et minigame. Nå, minigame, det var selvfølgelig det minigame, der var oppe i diskoteket, klart. Nå, jamen, det var opdateringen den her uge, så det eneste, vi mangler, det er, at vi skal, vi skal se diskoteket, der er åbent. Så vi ses lige om et øjeblik, når diskoteket har åbent. Vi er tilbage. Det er nu aften, og jeg sidder lige noget lyd på her, kan jeg mærke. Øh, fordi vi skal op og opleve, oh, wow, okay, jeg rider aldrig med lyd, bare way, guys, øh, så det er sådan helt mærkeligt at lyd på, men vi skal op, og vi skal opleve det her diskotek, klokken, den er altså 21, præcis, 21.00, jeg er klar til at se, hvad det er for en vild fest, der er i gang heroppe på Fort Pinta, øh, fordød, skulle jeg sige. Fort Pinta Diskotek, det bliver bare godt. Kan I mærke det, guys? Kan I mærke det? Oh, okay, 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 slap af. Hvorfor skruer I unger så højt op for musikken? Fordi det banger. Okay, lad os se ham. Wow, kan I høre det? Okay, det er Crash and Burn, der spiller. Men der er simpelthen sådan en rød løber, vi kommer ind til. Og oh, musikken er højere herinde. Oh, så kan vi danse her. Lad os se her. Der er vildt mange danse, vi kan danse, okay, vi kan stå sådan her, oh yeah, shake shake Hov, oh, og der er en DJ her. Oh, okay, hvordan stopper jeg med dans? Hold op, tør der. Um, der er en DJ her, hej hej Kai, uh, DJ Kai, der er mere ro heroppe um, lad os få gang i festen, oh yeah, M må jeg lige, må jeg kigge på dig eller hvad? Sådan der, det ser altså bare fedt ud, hun ser mega nice ud her Oh my god, som hun står der og laver DJ. Hvorfor kører det der rundt Jeg ved det ikke, men hun har det for fedt og har en lille stars til og hun fyrer den af. Nå, lad os tjekke de her dansetrin ud. Det er nice med noget musik. Kan vi skifte på anden? Okay, der er den vilde. Der er vindmøllen. Det her, det er vindmøllen. Det er med nogle vilde dansetrin, det må jeg sige. Vi er klar til dans nummer 3. Åh, oh, okay, det er den gamle dans. Den har vi set før. Det er ikke noget nyt. Så er den nummer 4. Okay, den er vild. Det er sådan noget, jeg laver hele tiden. Come on home af Penny. Nice. Okay, det er noget vildt, det her danse så vi er i gang med her, det kan jeg godt hilse at sige. Så er det den her. Øh, den ser, ligner lidt noget af det gamle, men så alligevel så ligner den noget nyt. I don't know. Lad os så i den næste. Okay, slap af en ballerina og en hiphopper, vi er i gang med her. Hold dig op. Og, øh, oh, oh, okay, det er den gamle, vi har her. Men øh, mine damer og herrer, det var simpelthen åndsagsopdateringen øh, her. Men diskotek og der er alt muligt Der er gang på skærmene her og det ser crazy ud Der kunne godt være lidt mere pav og øh, haløjser i de Men øh, jeg synes det er mega fedt Og det ser vildt cool ud Så øh, fedt at der kommer det her nye sted Det, det kan altså noget Men øh, der er egentlig ikke så meget mere for den her video Hvad sker der med min hest? Okay. Nå men der er egentlig ikke så meget mere for den her video Jeg skal lige have lyd fra igen Jeg hader at spille med lyd Det er bare ikke noget for mig Men der er egentlig ikke så meget mere for den her video end at sige Hvad er det der står kigger på? og Prøv lige at kigge hvad er dog det? Øh, uh, hvad er det der? Ej, det er nødt til lige at se. Hvad er det, der står der? Det var da mystisk. Det ser vildt creepy ud. Jeg har ingen idé om, hvad det er. Men uh, nu er jeg nødt til at se, hvad der er, inden vi stopper den her video. Fordi det er sådan, det creeper mig lidt ud. Der bare sidder et eller andet og på mig. Hvad? Er det en du? Øh, uh, undskyld hvad? Det ligner det altså ikke bagfra, kan vi lige få lov til at zoome ud en gang her? Nej, jeg vil gerne lige se den. Okay, det lignede det overhovedet ikke ned fra jorden af. Eller var det ovenpå? Var det her? Jeg ved, jeg ved ingenting. Lad os lige prøve ovenpå det. det er så vildt uhyggeligt Jeg ved ikke lige helt, hvad er det her op. Nej, det var der noget. Nå, okay, det var bare en du. Nice. Nå, men som jeg prøvede at sige, så var det simpelthen opdatering og det var mega nice at opleve det her nye diskotek, og øh, den her festival, der er kommet. Det er mega nice. Men der er egentlig ikke så meget mere for den her video, end at sige tusind tak, fordi I har med den her video. Husk like, subscribe og så klokken til, så du får en ovation, hver gang jeg lægger en ny video op. Og øh, så ses vi egentlig bare i næste video. Hej hej.